du skal tage lidt. Kristoffer. Ja, nu er jeg Rasmus Slinger, der stiller. Jonas Holmgaard tager dig gerne til skolen. Du er ude siden med ham, og hvis han får mange på det der, Mathias får knap så mange, så Jonas. Men med en rigtig kampstuen, hans fætter ligger på til 1, og kan gøre sig til dansk mester der. Jonas ligger sig til 2 i hvert fald, hvis alt passer ham, han ligger forrest i